Fish guy. Nej, men den filmer ikke forud, den filmer bagud. Den filmer på mig. Så det behøver sikkert doktor, hvis der den filmer den der var. Kameraet lige der. Der. De her. Det filmer ikke på mig, vel? Nej, det filmer på mig. Ja. Skal jeg hvad? Altså. Sygt at have sin egen kanal. Hallo. Kameraet gør altså ikke noget. Du kan få penge. Jeg ved det. YouTube, de giver penge. Der var eller, de giver farmor penge. Jeg tror, hun bliver glad. Få penge ud af alt, og sådan. Hey, hvorfor kommer der penge ud af min skorsten? Ja, lad os gå ovenpå, det er bedre. Hvor var det? Filmer ikke på mig, vel? Nej. Ja, okay. Det lover, du slet ikke med i videoen næsten. Næsten, jeg tror faktisk, du er ikke med. Hallo, hallo. Hallo, hallo. Det er super meget, som du skifter. Jeg kan altså ikke finde noget, sorry. Gider. Og pappestationen. Ja. Det er ligesom min egen. Virkelig sjovt, hva'? Sjovt. Ha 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 ha. Ja, så den. Så skyder. Så taler den. Der var ikke en skud i. Ja. Og det er heller ikke reloadet, så det passer. Hallo, hallo, sammen det er mig her. Jeg er Habibi. Nu skal jeg lave en unboxing. En unboxing. Unboxing. Ja, det var at pakke ting ud. Så viser jeg dem til YouTube.
Virkelig sjovt, hva'? Er det ikke bare super sjovt? Tårnets mobiler. Tårnets mobiler bare ikke. De er ikke lige store. Det er fedt. De er ens, men de er virkelig sjovt. Er det ikke bare sjovt? Så er det lidt før. Jeg er dødt menneske. Ja, okay. Halleluja. Jeg synger dårligt, hvis du synger til det her. Halleluja. Halleluja. Ja, det her kan jeg bedre lide. Okay, det kan man gøre. Ja, og så har jeg også shorts. Kameraet gør stadig ikke noget. Hvad? Kameraet gør stadig ikke noget. Hej. Jeg tror, vi har filmet i 6 minutter. Og så lang tid du på. Så lang tid du på at skifte tøj.